Dansk Misbrugsbehandling er et ambulant behandlingstilbud, som behandler for alkoholmisbrug, kokain, hash og medicinmisbrug. Behandlingen henvender sig til de mere ressourcestærke misbrugere. 80% af vores deltagere har både familie og arbejde. Derfor er behandlingen også lagt uden for normal arbejdstid, sådan at man kan passe sit arbejde, mens behandlingen står på. Vi har afdelinger i København, Aarhus, Aalborg og Kolding, alle centralt placeret og i kort afstand fra offentlig transport. Behandlingen foregår på små hold, typisk af 6-8 deltagere, ledet af en rådgiver, som er professionelt uddannet inden for misbrugsbehandling. Alle vores rådgivere har selv personlig erfaring med misbrug, det vil sige, at de har alle stået i samme situation som vores deltagere. Vi har en meget struktureret behandling. Der er ting, man skal lære, ting, man skal forstå, beslutninger, man skal træffe, rutiner, man skal tillægge sig for at kunne skabe et godt liv uden misbrug. Alle vores rådgivere har lang erfaring i behandling af misbrug. De ved, hvad der virker, de ved, hvad der ikke virker, og for langt de fleste af vores deltagere lykkes det at komme ud af deres misbrug. Dem, som henvender sig til Dansk Misbrugsbehandling, er mennesker, der har problemer med alkohol, kokain, hash eller medicin. Men det er i lige så høj grad pårørende, som ringer, fordi de har et familiemedlem, der har et misbrug, og de ved ikke, hvordan de skal gribe situationen an. Som pårørende kan man ringe til os og få rådgivning på telefonen. Det er også muligt at aftale et møde, hvor man kommer ind og får en snak med en af vores dygtige rådgivere. Her kan man få råd og vejledning til, hvordan man bedst motiverer en, der drikker eller tager stoffer, til at gå i behandling. Det er nemt at komme i behandling hos Dansk Misbrugsbehandling. Der er ingen ventelister, så du kan begynde fra dag til dag. Hvis du har en sundhedsforsikring, vil den typisk dække udgifterne til behandlingen, og selvom forsikringen ofte er tegnet gennem arbejdsgiveren, er brugen af den fortrolig. Det vil sige, at både forsikringsselskab og Dansk Misbrugsbehandling har tavshedspligt over for din arbejdsgiver. Så har du eller en, du holder af, et misbrugsproblem, så kontakt os på telefon 70 10 03 03. Vi sidder klar ved telefonerne døgnet rundt.